Æbemad, det er sindssygt nemt og hurtigt dessert. Der er den her æbemad, og så er der den der æbemad. Altså frugtsalat. Når du skal lave frugtsalat eller æbemad, som er det 100% korrekte navn for det, og har gang i alle de her forskellige fantastiske bærfrugter, så er det første, du skal, og vigtigt, du starter med, det er at få vasket det hele. Sørg for alt er rent og fri fra jord og hvad der nu kunne være. Og især ting her, som kommer lidt fra de varme lande, der er det altså vigtigt, at man får vasket det grundigt. Så det er bare over i vasken, og start med at få ananasen skyllet godt af. Sådan der. Den er klar. Melonen. Også rigtig vigtigt lige at få skyllet. Sådan der. Bærene, det skyller jeg et dørslag. Det er sådan en her. Så ned i vasken med det. Og så er det lidt, når man bruger de forskellige bær, så altid skyld de hårde bær for sig, og så er der de bløde bær, så som hindbær. Det kan altså godt hurtigt blive smattet. Så dem skyller jeg altså også for sig, for der kan jeg være mere forsigtig. Så jeg tager jordbærene her først. De er sådan rimelig hårdføre, de kan godt tåle at komme ned her og blive rusket lidt rundt med lidt vand. Sådan der. Blåbærene ryger ned her. Fossen skyller. Så er det hindbærenes tur, og det her, der er jeg så lidt forsigtig, fordi det kan altså være lidt skrøbelige. Jeg vil gerne have, at der stadig sådan lidt hele hindbær nede i min æbemad. Måske endda som pynt. Men skal så skyldes til den endsomt, ellers har man været en gang en stor gang smat. Sådan der. Drypper helt forsigtigt af. Sådan der. Det går en lille smule langsommere, men du har altså pæne hindbær. Pæne rå hindbær til din æbemad. Sådan der. Så nu er det tid til at skære tingene. Så det er bare at give en gas. Husk, Bjørn er klog. Så til jordbærene, der skal man altså lige sørge for at få den grønne top af. Så ned på brættet, så du har styr på det, og få skåret toppen af en af gangen her. Og så kan jeg godt lide, at de bare lige bliver halveret. Men det er ikke rigtig æbemad, med mindre der kommer. Chocolate. Chokolade i. Hakket chokolade. Jeg kan godt lide sådan store stykker. Tag en brødkniv, hvor der er de her savtakker i. Det gør, at chokoladen ikke hopper rundt og smutter. Så er alt stort set i æbemaden. Så skal den bare lige vende sammen, så chokoladen ligesom er på alt. Og så mangler vi vel egentlig bare en stor klat flødeskum. Så noget let pisket flødeskum. Og det her, der er en lille smule vaniljesukker i. Og det giver altså bare super fed ekstra lille, lidt fræk dimension på ens æbemad. Så skal man også bare... prøv at se det her. Man bliver glad af at vende flødeskum ned i ting. Det gør man altså. Prøv at se, hvor fint det bliver. Chokoladestykker og bær, og jeg ved ikke hvad. Og så skal vi lige lave en lille anretning her. Prøv at bunke det sådan op, så det er lidt højt. Godt der. Måske skulle man lige hakke en lille smule chokolade mere. Som krømmel. Ovenpå. Ej. Det er jo sjovt, man laver noget, der er så simpelt, at man bare kun skærer noget, vender det med flødeskum, men prøv at se. Det der, det har du lyst til at spise, og det ved jeg.